Jeg starter altid min dag med at give mig selv et øjeblik med min lysterapimaske. 10-15 minutter har jeg den på for at stimulere blodcirkulationen i min hud, i mit ansigt. Solen er jo enormt vigtig for vores system, for vores krop og også for vores nattesøvn. Og derfor så følger jeg altid min datter i skole om morgenen. Det er en måde lige at få de der 10-20 minutters sol om morgenen. Så har jeg lysterapilampen, der står ved mit skrivebord. Så jeg har mulighed for det som en ekstra luksus i løbet af dagen. Gerne 10-20 minutter foran mit rødlyspanel, der giver både infrarødt lys og nærinfrarødt lys. Også specielt hvis jeg har nogle områder på kroppen, jeg gerne vil fokusere på, men også i forhold til min træning, så restituerer jeg hurtigere. Og så har jeg selvfølgelig et helt bevidst rutine om aftenen ved at blokere det blå lys. Skærme mig selv fra for meget lys om aftenen ved at tage søvnbriller på, der giver det orange lys og blokerer det blå lys. Om aftenen, når jeg går i seng, så ligger jeg gerne og læser foran min saltlampe, der har sådan et beroligende orange lys, der ikke forstyrrer min produktion af søvnhormonet melatonin. Og så har jeg jo selvfølgelig en sovemaske, jeg tager på, og ørepropper jeg også tager på, når jeg endelig skal sove.